Jeg hedder Jasmin og er 23 år. Jeg går på KEA på andet semester og studerer designteknolog. Og min store passion er mode. Jeg vil beskrive min stil som meget street nok. Jeg får min inspiration meget fra de mennesker, jeg omgiver mig med. Altså mine kollegaer, mine veninder, folk jeg ser bare i hverdagen. Jeg er nok også meget inspireret af min kæreste, der arbejder i Carhartt. Han har altid kæmpe bukser på. Jeg arbejder i Illum lige nu. Mit drømmejob vil nok være, nu studerer jeg jo marketing og kommunikationsdesign. Det vil nok være noget inden for branding, PR. Og det behøver ikke kun være inden for mode, men bare generelt hele mode- og livsstilssegmentet. Det synes jeg er vildt spændende.